God aften, og velkommen til mit midlertidige kontor her. Jeg er blevet salgschef midlertidigt, mens Christian er på ferie. Så nu sidder jeg med alle hans opgaver og tager imod opkald hele dagen, og skal sørge for, at der kommer nogle penge i kassen. Så det er jo lidt spændende at have ansvaret for det, når nu at det har jeg ligesom givet fra mig. For lang tid siden faktisk. Det er lang tid siden, jeg har siddet der med sådan hardcore salg. Altså det har jeg måske gjort, når det har været nødvendigt her på det sidste, ikke? Men ikke sådan hver dag. Så det bliver sjovt, men det var egentlig slet ikke det, jeg ville snakke om. Det, jeg egentlig gerne ville snakke om, det var, hvordan du får et job. Hvordan du sikrer dig, at du får et job. Fordi jeg har engang været praktikant hos Amino, og er gået fra at være praktikant til at have et job. Og gik faktisk ret hurtigt fra at være praktikant til at få et job, til at være leder, til at jeg købte mig ind i forretning og var direktør for Saxis, som jeg er i dag. Og det vil jeg gerne fortælle lidt om, fordi jeg ved, at mange af jer, der sidder derude og følger med, er unge mennesker, som er under uddannelse og går og drømmer om en karriere og gerne vil afsted, når I ligesom er færdige med jeres uddannelse og gerne vil have et job eller i hvert fald få foden inden for et eller andet sted, hvor I kan lære noget. Og jeg føler, nu har jeg jo set mange andre siden kom ind og være praktikanter og skulle få et job, og jeg er også altså bare folk, der kommer ind og skal have et job, som så måske er blevet fyret igen, eller og jeg har aldrig set nogen, der gjorde det på den måde, som jeg gjorde. Men jeg følte dengang, at jeg startede i Amino, at jeg garanterede mig selv at få et job. Og jeg fik jo også jobbet sidste ende. Og jeg var meget bevidst om, hvad jeg gjorde for at sikre mig, for at være sikker, ikke for at kunne håbe på, eller give mig selv de bedste chancer for, men for at være sikker på, at jeg havde et job, når jeg var færdig med min 3 måneders praktikperiode. Og de ting, jeg gjorde, vil jeg gerne dele med jer, der sidder derude, så I også kan få et job, når I er færdige med jeres uddannelser. Det jeg gjorde, det var, at jeg satte mig ned og tænkte, okay, hvis jeg skal få de her til at ansætte mig, så er jeg nødt til at sætte mig i deres sted. Så er jeg nødt til at forstå fra deres synspunkt, hvad skal der til, før at vi vil ansætte ham her. Og ligesom glemme, hvad skal man sige, min eget synspunkt, men bare virkelig sætte mig ind i, hvordan er deres situation. Det kan jeg jo selvfølgelig ikke 100% på det her tidspunkt, fordi jeg har aldrig prøvet at drive en virksomhed, jeg har aldrig prøvet at ansætte nogen selv. Så det bliver sådan lidt gætteri, men jeg sidder og tænker, okay, det må handle om noget med penge, fordi det koster nogle penge at have mig ansat. Og det vil sige, jeg skal jo, for at det kan hænge sammen for det i min forretning, så skal de jo tjene flere penge, end de bruger. Og det vil sige, i princippet, så skal enhver medarbejder, der er i virksomheden, jo generere flere penge til virksomheden, end de koster virksomheden. Det er jo sådan en meget simpel måde at stille det op på, hvis du kan skabe mere indtægt for virksomheden, end du koster i løn, så er der nærmest ikke nogen grund til ikke at ansætte. Altså, så er de nærmest nødt til at ansætte dig. Med mindre du er en kæmpe stor idiot, der skaber dårlig stemning på kontoret eller et eller andet. Så derfor tænker jeg, okay, så det må være min mission jo. Det må være at få skabt en værdi, der er højere end den løn, jeg ligesom forventer at få, når jeg får et job herinde. Hvordan gør jeg det? Fordi jeg aner ikke, hvordan du skaber værdi i den her forretning. Jeg har aldrig solgt noget før. Jeg har aldrig skabt omsætning i en forretning før. Så hvordan gør jeg det, når jeg ikke ved noget om det? Hvis der er noget, du ikke ved, så betyder det jo, at der er noget, du er nødt til at lære. Og lære, det handler om at prøve ting og kaste sig ud i ting. Og så finde ud af, hvad man gør undervejs. Nogle gange vil jeg gøre tingene forkert, og så på den måde lære, hvordan du så skal gøre det rigtigt. Nogle gange vil du støde på udfordringer undervejs, mens du er i gang med noget, og så er der nogen, du kan spørge omkring dig, så du kan lære noget. Uanset hvad, så er det noget, der tager noget tid. Det er en proces, hvor du skal gå i gang med nogle ting, og du skal arbejde på dem. Og jo flere timer du bruger på at arbejde på de her ting, jo hurtigere vil du lære. Og det vil sige, at min første mission var at lære, hvordan kan jeg skabe værdi for deres forretning. Hvordan kan jeg lære deres forretning at kende, hvordan kan jeg finde ud af, hvad er der forskellige elementer, hvordan hænger de sammen, hvordan kan jeg lære forretningen så godt at forstå, så jeg ved, hvordan jeg skal skabe værdi.
Fordi før jeg ved det, så kan jeg ikke ligesom fuldføre min anden mission, som er at skabe så meget værdi, så de er nødt til at give mig et job. Så det jeg tænkte var, at jo flere timer jeg kan bruge i virksomheden, jo bedre. Fordi så lærer jeg det her hurtigere. I øvrigt, så skal jeg jo også vise, at jeg er engageret, og at jeg er, hvad skal man sige, hvad hedder sådan noget, stabil, at jeg er mødestabil, kommer hver dag og ikke melder mig syg hele tiden, men også vise, at jeg er enormt engageret og produktiv, og jeg gerne vil lægge mange timer i det her, fordi det er jo også en ting, der ligesom taler mig op, kan man sige, fordi det her regnestykke med, hvor mange penge du bruger versus hvor mange penge du tjener på en ansat, det hænger jo altså også sammen med, hvor mange timer de bruger. Fordi hvis de får en fast løn, så jeg siger, at jeg, dengang jeg startede i Amino, tror jeg fik 23.000. Hvis jeg kun arbejder 8 timer for 23.000, så har virksomheden ikke fået lige så meget for pengene, som hvis jeg arbejder 10 timer for de 23.000, eller 12 timer for de 23.000. Det vil sige, at på den måde kan jeg jo gøre mig selv, lave det regnestykke bedre for mig selv, bare ved at arbejde flere timer for den samme løn, fordi så er de timer, jeg giver til virksomheden, faktisk billigere. Så derfor så gjorde jeg simpelthen det, at jeg begyndte at møde en time før alle andre. Jeg sad faktisk de første par uger, jeg var i praktik, ude foran døren på trappen med min computer på skødet og ventede på, at der kom en og låste mig ind. Men først der mødte om morgenen, som var en, der hed Jimmy, som var deres udvikler dengang. Han kom med en nøgle om morgenen, fordi jeg havde ikke nøgle, for jeg var ikke praktikant, og jeg havde fået at vide, at normalt fik praktikanter ikke nøgler. Sorry. Men det skulle selvfølgelig ikke stoppe mig, tænker jeg, at jeg ikke havde nogen nøgle, så jeg kommer bare og sætter mig uden på trappen og sidder og arbejder. For det første er der en, hvad skal man sige, sådan jeg har lyst til at sige sådan en showmanship-effekt. Altså der er en show-effekt i, bare det jeg sidder derude på trappen. Det sætter nogle tanker i gang i hovedet på dem her, jeg arbejder for, at vi har altså en gut her, der ikke har noget imod at sidde en halv time på en kold, mørk trappe og arbejde på sin computer, fordi han bare er så opsat på at skulle skabe noget værdi herinde for os. Den anden ting er jo så det her med timerne, at jeg viser, at jeg vil gerne lægge mange timer i det her. Det resulterede så også i, at jeg faktisk fik en nøgle rimelig hurtigt efter 2-3-4 uger måske. Så havde jeg en nøgle til kontoret, så kunne jeg komme og gå, som det passer mig. Og allerede der har jeg jo startet, hvad skal man sige, en anden form for proces, at normalt får praktikanter ikke nøgler, det er noget medarbejdere får. Jeg fik så en nøgle, på trods af, at jeg var praktikant, så allerede der har jeg lige rykket mig, sådan i hvert fald i min egen mentalitet, og jeg håbede så også på, i deres mentalitet, min chefers mentalitet, har jeg lige rykket mig et skridt fra praktikant op imod at være ansat i deres øjne, i deres hoved. Så det vil sige, at jeg kom tidligt om morgenen der, og jeg gik så også senere. Jeg sørgede altid for at blive der mindst en time, efter sådan normal lukketid, hvor alle andre var gået hjem. Bare sådan, så folk kunne se, at mens de gik hjem, så blev jeg siddende og arbejdet. Og i øvrigt jo for, at jeg kunne lære så meget som muligt, fordi jeg fik jo så også bare ravet til mig opgaver derinde. Fordi jeg havde så meget tid, så havde jeg altid plads til ekstra opgaver i forhold til de andre, der sad på kontoret. Som måske kun arbejdede 8 timer, eller måske en dag i virkeligheden lidt mindre, fordi at de også spildte meget tid på kontoret. Det sørgede jeg også for at lade være med. Jeg sørgede for at holde korte toiletpauser. Jeg sørgede for at gå hurtigt, når jeg gik frem og tilbage. Når jeg gik hen til kaffemaskinen og tilbage igen, eller hvad det nu var, så gik jeg lynhurtigt. Det var noget, som folk lagde mærke til, fordi det faktisk larmede lidt på kontoret, at jeg sådan gik og trampede. Jeg tror, der kommer nogle 2 sekunder. Det er rigtigt. Nå, det var rengøring. Ja, så jeg gik faktisk og larmede ned igennem kontoret. Det var også en ting, jeg blev lidt kendt for. Sådan at ham der bare styrter igennem kontoret hele tiden. Og det var også for at spare tid, fordi jeg tænkte, en ting er, at jeg bruger flere timer herinde, men hvis jeg også kan være mere effektiv i de timer, så kan jeg nå rigtig meget mere end alle andre.
Faktisk var det også sådan, at når der var fredagsbar om fredagen, så blev jeg siddende inde ved min plads og min computer og arbejdede videre. Alle andre gik ud og hyggede sig og drak øl og så videre. Jeg tror, der var gået et halvt år, før jeg begyndte at gøre det samme. For jeg begyndte at gå ud sammen med alle andre. Jeg sad bare alene, og det var lige meget, folk kom hen og sagde, ej Niels, hold da op med det, kom der ud. Så var jeg bare sådan, nej, jeg har masser at se til her. Jeg har masser at lære endnu. Jeg har ikke fundet ud af endnu, hvordan jeg skal skabe den her værdi, som jeg gerne vil. Så jeg har masser at lære endnu. Så jeg skal ikke ud og drikke øl nu. Jeg skal ikke ud og drikke øl, før jeg lykkes med det her, jeg har sat mig for. Og der har jeg blandt andet hørt fra mange andre, der er sådan, ja, men det er jo super vigtigt, når man kommer ind på en ny arbejdsplads, at man også sørger for at være med i det sociale og skabe nogle relationer osv. Så derfor er de altid med i fredagsbaren og gør meget ud af det, når de starter et nyt sted. Det er også rigtigt, at det er vigtigt at sørge for at opbygge nogle sociale relationer til folk, men det kan du altså sagtens gøre, mens du arbejder sammen med dem. Det handler om at involvere folk i dit arbejde. Det handler om at stille spørgsmål og være interesseret. For det gjorde jeg jo meget. Jeg stillede utrolig mange spørgsmål i den her periode. Fordi jeg gerne ville lære så meget som muligt. Så hver gang der var noget, jeg ikke vidste, så spurgte jeg nogen. Og jeg er ikke en person generelt, der er særlig glad for at spørge om hjælp. Men det måtte jeg bare ligesom sluge og så bare gøre. Fordi jeg vidste, at det her det handler om, at jeg har 3 måneder til at lære den her forretning at kende. Så jeg ved, hvordan jeg kan skabe værdi i den. Sådan så jeg ved, at jeg kan få et job. Så det var egentlig sådan, jeg gjorde. Jeg brugte rigtig meget tid. Kom tidlig om morgenen, gik sent om aftenen. Sørgede for at være mega effektiv i arbejdstiden. Og vise en god arbejdsmoral. Og sørge for at få arbejdet så meget som muligt på det her. Så jeg nemlig kunne lære så meget som muligt om forretningen. Det gjorde så også, at jeg ret hurtigt begyndte at få flere og flere ansvarsområder i forretningen. Også fordi jeg selv kom med forslag og sagde sådan, hey, skal jeg ikke lige organisere det her? Blandt andet satte jeg mig i min praktikperiode og gennemgik alle Aminos marketing mails og skrev et kæmpestort Excel-ark med en oversigt over alle vores mails, hvornår de blev sendt ud, links ind til mailskabelonerne, så man kunne gå ind og rette i dem, og sådan alle mulige data omkring de her mails. Det var ikke lavet før, der var ikke nogen, der havde styr på alle mails, og hvor de blev sendt fra, hvilken forretningsområde på Mino de hørte til. Der var alle de her virksomhedsbørs, lokalbørs, freelancer og alle de her. Så fik jeg bare organiseret alt det, sådan så hver gang, at vi skulle bruge noget med nogle mails, så havde jeg det her ark, hvor jeg lige lynhurtigt kunne gå ind. Og sådan fik jeg gjort mig rigtig mange ting, både for at lære, for at finde ud af, hvordan forretningen hang sammen, at finde ud af alt det her med, hvilke mails blev sendt ud, hvornår, og hvad hører til hvilken service. Men jo også for at hjælpe forretningen der, hvor jeg kunne. Fordi at organisere ting i et Excel-ark, det er på ingen måde svært eller rocket science. Det er bare rigtig træls at arbejde, fordi at det tager lang tid, og det er sådan noget nørkelt arbejde. Men det var jo den måde, jeg kunne bidrage på det tidspunkt. Fordi at jeg ligesom ikke havde nogle andre kompetencer. Altså jeg vidste jo ikke noget om at drive forretning eller sælge eller lave markedsføring eller sådan på andre måder lave forretning, så det jeg ligesom kunne, det var jo at bruge mange timer og lave det her hårde sådan brugbrødsarbejde, som der måske ikke var så mange andre, der gad at lave. Så det var meget det i starten, og det lærte mig i øvrigt også utrolig meget om forretning, fordi jeg fik et rigtig godt overblik over alle de forskellige services, der var, alle de her mails, alle vores brugere, hvordan alting virkede på Mino, fordi jeg bare begyndte at strukturere ting fra en ende af. Og så fik jeg ansvar for vores rabatklub. Det jeg så startede med at gøre der, det var simpelthen fra en ende af at ringe alle op, der havde tilbud inde i vores rabatklub. Jeg gik rundt med sådan et headset i ørerne i min telefon, gik rundt ud på gangen og snakkede i telefon i 2-3 uger, tror jeg, non-stop, hvor jeg bare hver dag havde sådan en ringeliste, og så gik jeg bare igennem. Og så prøvede jeg at få folk til at give os en bedre rabat på det tilbud, de havde derinde. Eller prøvede at sælge noget markedsføring til dem af det her tilbud, de havde i den rabatklub. Eller jeg prøvede at skaffe nogle nye tilbud fra nogen, der ikke allerede havde en rabat i vores rabatklub. Senere der fandt jeg så på, at der skulle være sådan en rabatklub-aftale, sådan som man betalte for at ligge i rabatklubben. Så hvis du ville have et halvt år, var der en pris, hvis du ville have et helt år, var der en anden pris, og så var der med i, at du kom med i vores nyhedsbrev og alle sådan ting her.
Det var ting, jeg selv fandt på, fordi jeg tænkte, hvordan kan jeg få det her til at tjene nogle penge? Jeg vidste ikke så meget om at sælge. Jeg lærte rigtig meget i løbet af de 3 uger, der hvor jeg stort set snakkede i telefon uafbrudt. Så allerede der havde jeg jo lært noget. Men da jeg så rent faktisk skulle til at sælge nogle ting, og ikke bare skulle overtale folk til at give en højere rabat på det tilbud, de havde i Aminos rabatklub, så tog jeg fat i den sælger, vi havde på Amino, og så sagde jeg, jeg har brug for at lære at sælge. Kan du ikke lige give mig sådan et basics course i, hvordan kører du en salgssamtale? Og så gjorde han det. Og så lærte jeg en hel masse af det. Og så ringede jeg ud igen og brugte de teknikker og prøvede at sælge den her aftale til så mange som muligt. Og sådan lærte jeg faktisk bare mig selv op i rigtig mange ting. E-mail markedsføring, salg via telefonen, Facebook markedsføring. Jeg tog også ejerskab over vores Facebook side på et tidspunkt, hvor jeg var sådan, vi skal have noget mere gang i vores Facebook side. Det vil jeg gerne stå for. Det skal ikke tage noget af den normale tid, jeg bruger. Jeg bruger bare nogle ekstra timer, og så kan jeg også lære noget om Facebook markedsføring. Så begyndte jeg at lære om Facebook markedsføring, så tog jeg Twitter, så tog jeg nyhedsbrevet på Amino. Så efterhånden kom jeg igennem alle de her forskellige discipliner, der er i online marketing. Arbejdede også med SEO på et tidspunkt, sammen med ham, der hedder Thomas, der arbejder på Amino. Så med tiden, også fordi, så havde jeg jo prøvet at arbejde med udviklere, fordi jeg lige havde fået lavet en opgave, hvor der skulle udvikles et eller andet, og så skulle jeg snakke med en udvikler om, hvordan det skulle laves og rette til og sådan nogle ting. Så fordi at jeg ligesom sørger for at rave til mig ansvarsområder, rave til mig opgaver, og bare bruge så meget tid på det, jeg overhovedet kunne, og ja, og lave så meget, som jeg overhovedet kunne nå, så lærte jeg sindssygt meget om at drive forretning, online forretning, og ikke mindst lærte jeg Aminos forretning at kende. Så jeg ligesom vidste, hvad er der af forskellige ting, man kan gøre herinde for at lave noget ekstra omsætning. Det fandt jeg så ud af, at en stor del af det, det var de her plusabonnementer. At en god måde at sælge dem på, det var via sådan nogle kampagner, hvor man fik en eller anden pakke med, de havde før lavet nogle med Martin Thorborgs bog, blandt andet iværksætter til at dør, eller iværksætter for livet. Iværksætter for livet, ikke? Det er det, den hedder, tror jeg. Den er god i hvert fald. Jeg har faktisk læst den. den solgte vi blandt andet, hvor du sådan, så fik du 50% rabat eller et eller andet på hans bog, og samtidig fik du gratis en måneds Amino plus medlemskab. Så nogle kampagner lavede vi. Så lavede vi noget med nogle powerbanks, og jeg fik så ansvaret for nogle af de her kampagner, og havde efterhånden lært, hvordan det skulle struktureres og sættes op. Og det endte så faktisk med, at jeg fik lavet en kampagne, som stak helt af, som gjorde, at Minus solgte åndssvagt mange plusabonnementer. Vi fik ramt faktisk en ny all-time high på vores plusabonnementer på Amino. Og det endte med at blive det, der gjorde det. Det var ligesom der, hvor at Nikolaj, der var direktør af Amino, han sagde, der er noget guld i dig, du kan godt skabe omsætning i den her forretning. Og derfor så skal du være en del af holdet. Så der var det lykkedes for mig, kan man sige. Jeg bliver helt sovset ind i min egen snak her. Så jeg håber bare, at du kan forstå min ligesom. Jeg prøver sådan at gå lidt kronologisk igennem, hvordan det foregik, men jeg tror også, jeg kommer til at springe lidt. Så jeg håber, det er tydeligt, hvad det var, jeg gjorde. En anden ting, jeg vil sige, som jeg også gjorde, som jeg også tror har været vigtigt, det er, at jeg sagde det her til dem fra starten af. Nærmest fra første dag, jeg var i praktik, så sagde jeg til Nikolaj, jeg kommer til at gå 100% efter at få et job herinde, og du kommer til at ansætte mig i sidste ende. Det sagde jeg til ham, jeg sagde direkte til ham, du kommer til at ansætte mig, Nikolaj. Jeg skal nok bevise over for dig, at du gerne vil ansætte mig. Så det var også en måde at påvirke dem på. For det første ved at virke, som om jeg havde en masse selvtillid, som om jeg rent faktisk troede på mig selv, som om jeg troede på, at jeg sagtens kunne skabe noget værdi i deres forretning. Fordi hvis ikke du tror på dig selv, så er det fandme svært at få andre folk til at tro på dig. Og for det andet, så var det jo også for at plante tanken i hans hoved allerede der. Og sige, jamen,
det er det her, det skal munde ud i, og det skal du være klar over, og det skal du blive ved med at blive mindet om hele tiden, at min praktikperiode, den slutter med, at jeg bliver ansat. Så jeg sørger ligesom for at skabe sådan en stemning omkring mig selv, og omkring det her praktikforløb, der bare gjorde, tror jeg, at alle havde øjnene på mig. Alle så alt det her, jeg gjorde for virksomheden, fordi jeg havde sørget for at reklamere for mig selv, fordi jeg havde sørget for at sige, at jeg kommer til at skabe rigtig meget værdi. Og jeg har spurgt hele tiden og alle de her ting, så jeg gør også opmærksom på mig selv hele tiden. Så og det virkede. Og jeg følte hele vejen igennem, at jeg faktisk var garanteret et job. Fordi at jeg tænkte på den måde, jeg tænkte, det kan ikke ende ud på andre måder. Altså, det er hjernedødt, det her jeg gør, jeg arbejder på den her måde. Og du ved, jeg læste jo 2 uddannelser samtidig. Og den sidste periode der, hvor jeg var i praktik på min ene uddannelse på markedsføringsøkonomen, der skulle jeg også skrive hovedopgave på begge mine uddannelser. Og det vil sige, at jeg arbejdede fuld tid, samtidig med at jeg skrev 2 hovedopgaver på mine 2 uddannelser. Og normalt, det er jo en anden ting, som jeg også vil sige, for det har vi haft nogle oplevelser med praktikanter, som gerne vil have fri til at skrive deres opgave. Og det har vi også altid sagt, det er fint, men du kan ikke få 100% fri. Altså du får ikke 2 eller 3 måneder, eller hvor meget det er, 100% fri til at skrive din opgave. Fordi så lang tid tager det bare ikke at skrive din hovedopgave. Så du kan sagtens gå ned på deltid, eller få nogle dage, eller vi kan lave en aftale, eller et eller andet. Jeg gjorde jo det dengang, at jeg fortsatte. Da min praktikperiode var færdig, og jeg skulle have den der periode, hvor jeg skulle skrive opgave, der fortsatte jeg bare med at arbejde fuld tid, 40 timer om ugen, mens jeg skulle skrive de her 2 hovedopgaver. Og jeg klarede det. Jeg fik faktisk 12 for den ene af dem. Jeg fik så 2 for den anden af dem. Men stadigvæk, jeg kom igennem. Jeg blev færdig. Jeg havde skaffet mig selv et job. Jeg havde skaffet mig selv 2 uddannelser. Og så var jeg sådan set igennem. Det var sindssygt hårdt arbejde. Det vil jeg ikke lyve omkring. Det var, altså, jeg var virkelig ved at knække nakken til sidst. Til sidst, hvor jeg sad med de 2 hovedopgaver og de 2 eksamener og mit fuldtidsarbejde derude. Og altså, der arbejdede jeg non-stop. Fra morgen til aften, weekend, også fra morgen til aften. Jeg havde ingen pauser, jeg havde ingenting. Altså, det var ren, enten så studerede jeg, eller læste, eller skrev opgave, eller arbejdede på Mino. Og det var rigtig, rigtig hårdt. Det er der ikke nogen tvivl om. Men det er også det, der har gjort, at jeg sidder her, hvor jeg sidder i dag. Så det har været det hele værd. For det var en kort periode, det er kun 3 måneder af dit liv. Så det er mit råd til alle jer, der sidder derude. Hvis I gør sådan her, som jeg lige har outlinet fuldstændig for, at du kan skrive det ned i punkter. Hvis du gør sådan her, så vil jeg næsten vædde med, at du får et job. 100% sikkert. Så. Det var det. Jeg håber, det kunne bruges til noget. Ha' en rigtig fucking god aften derude.